Jens Hansen havde en bondegård, E-I-P-I-O. Og på den gård, der var en ko. E-I-P-I-O. Og der var mu her, og mu her, og mu her, mu her, alle steder mu. Jens Hansen havde en bondegård, E-I-P-I-O. Jens Hansen havde en bondegård, I-I-I-O. Og på den gård, der var en høne, I-I-I-O. Og der var bok, bok der, og bok, bok der, og bok her, og bok der, og alle steder. Og bok! Hvis det stod til mig, så kunne barslen vare et år mere. Ja, den kunne vare et år mere. Ja. Ej, ja. Tænk, at ens arbejde det har fyldt så meget. Altså, det virker jo fuldkommen meningsløst nu. Mm. Virkelig. Vi har delt barslen halv-halv, så nu er det endelig blevet min tur. Ej, heldigt. Mm. Så var det bare farvel, have sænkebord. Vi ses om et halvt år. Hvad med dig? Nyder du barslen?